Jyske Bank har været på en lang rejse med forskellige fusioner og sammenlægninger og ekspanderinger. Så på et tidspunkt var det nødvendigt for Jyske Bank at få et sted ind i København. Man skal være tæt ved vandet, tæt ved hvor kunderne er, og det er jo baggrunden for, at man så gik mere på jagt efter en ny lokation. Det vigtige har været at få en samarbejdspartner, som kender Jyske Bank, og det gør Drawback Design gennem mange års fælles arbejde, kan man sige, og fælles udvikling af produkter også. Så har det været vigtigt, at Drawback Design de stillede med et professionelt setup i de indledende faser, professionelt til at understøtte det, vi gerne vil. Det har været vigtigt for os med genbrug og genanvendelse, at det var et stort element i huset. Vi har selvfølgelig haft behov for at tilføre noget nyt, både på stil og på kvalitet, men vi har også kunne kigge ind i, at vi gennem årene har købt fornuftige ind, og fornuftige indkøb er også en form for bæredygtighed, så vi har kunne tage rigtig mange elementer med os. Jyske Banks visioner har været at skabe en indretning, der var plads til nærhed og tillid og handlekraft, og det har vi forsøgt at lave en indretning ud fra. Jyske Bank har haft en styregruppe, som har involveret ledelsen og medarbejderne, for ikke bare at få en æstetisk indretning, men for at få en indretning, som kan bruges i dagligdagen. Grunden til, at Jyske Bank er flyttet fra de 3 lokationer, er for at styrke fællesskabet i huset. Vi har arbejdet rigtig meget med de her åbne arealer, hvor man kan mødes på tværs og spare. Min opgave, vi fik her i forbindelse med projekt Glaskuben for Jyske Bank, det var med vores totalkoncept i Drawback Group, hvor vi havde vores beplantningsdivision med Drawback Indoor, og vi havde vores rømningsselskab med Drawback Bob Recycling, og så havde vi selvfølgelig vores Drawback Design med løst og fast inventar og tilhørende serviceydelser med alt lige fra inventarregistrering, flytteservice, IT-håndtering, projektledelsen og hele leverandørstyringen, hvor vi havde 55 leverandører under vores paraply, vi ligesom skulle holde fast og styr på under hele det her projekt.